Det næste emne i matematik er om at forlænge og forkorte brøk. Videoen her vil præsentere jer for, hvordan man gør det. Ved hjælp af videoen vil I kunne spole tilbage og høre noget igen, hvis I ikke fik det hele med. Disse to brøker er forskellige. Men til trods for det har de den samme værdi, når man udregner dem. Værdien er for begge brøker 0,25. Det er fordi, at den øverste brøk, 1/4, er blevet forlænget, så den hedder 2/8. Når man skal forlænge en brøk, skal man gange med det samme tal både i nævner og i tælleren. Så i dette eksempel har jeg valgt at bruge tallet 2. Altså startede jeg med 1/4, som er angivet øverst. Jeg har 4 centicubes, hvor en af dem er speciel, og derfor hedder det 1/4. Ifølge reglen ganger jeg så med 2, og derved så bliver 1-tal til 2-tal, og 4-tal bliver til et 8-tal. Og så har jeg en brøk, der nu hedder 2/8. Som det skal ses her, uanset om jeg har 1/4 eller 2/8, fylder de det samme på pizzaen. Derfor kan jeg konkludere, at jeg har forlænget rigtigt, da de stadigvæk har samme værdi. Hvis jeg går over til at skal forkorte brøker, har jeg igen to forskellige brøker, 2/8 og 1/4. Brøkerne har stadigvæk den samme værdi, selvom de er forskellige. Når man skal forkorte en brøk, skal man huske at dividere med den samme tal i både tæller og i nævner. Ligesom før har jeg valgt at bruge tal 2. Altså starter jeg med en brøk, der hedder 2/8. Reglen siger, at jeg så skal dividere med 2, og det gør jeg. 2-tal bliver til 1-tal, og 8-tal bliver til 4-tal. Derfor er jeg nu gået fra 2/8 til 1/4 igen. Hvis jeg kigger på pizzaen en gang til, kan jeg se, at 2/8 fylder præcis det samme, som 1/4 gør på pizzaen. Så derfor passer det, at brøkerne har den samme værdi, og så har jeg forkortet rigtigt. Det er altså lige så korrekt at skrive 1/4, som det er at skrive 2/8.